Hammark er leverandør af produkter til tankstationer. Vi leverer produkter til drivmidler. Om det er olie, gas eller el, brint, så har vi forskellige løsninger til det. 3D-print havde jeg kendskab til, før jeg kom herud. Og da jeg så nogle af de udfordringer, der var herude, og ønsker til hjælpeværktøj i produktionen, så fik vi i samarbejde med underleverandører lavet nogle forskellige prototyper. Og så vi hurtigt, at det kunne give mening selv at investere i en 3D-printer. Vi bruger 3D-print både til prototyper, til ren produktion, til f.eks. kortlæser og lidt forskellige produkter, hvor vi har nogle ting, hvor vi skaber en finish på produktet, som vi ikke før har gjort. Og der har vi måske brugt det i rustfri stål. Så nu der kan vi få indbygget pakninger eller andet, og på den måde opnå et bedre og nemmere at fremstille produkt end tidligere. Det løser helt sikkert nogle af de udfordringer, det vil være ved at enten skulle have lavet et dyrt værktøj og skulle have sprøjtestøbt nogle emner, men så kan ved at vi selv kan tegne det og designe det, så kan vi nemmere nå frem til en løsning og meget billigere. Altså den værdi, vi tilføjer i firmaet, er, at vi har nogle produkter, vi faktisk kan give en opdatering. Og ikke nok med, at det visuelt bliver et pænere og mere ensartet produkt og en produktlinje, jamen så kan vi også få nogle løsninger indbygget med f.eks. pakninger. Jamen 3D-print det er i hvert fald kommet til Hammark for at blive, og om vi skal udbygge på det, eller vi kører videre med det, vi har i en periode, det vil fremtiden vise. Men i hvert fald det er kommet for at blive. Samarbejdet med Teknologisk Institut har fungeret sådan, at vi selv har kørt emnerne ind, og når vi så har fundet ud af, hvilke behov vi har for dem, jamen så har vi så kunnet lægge en ordre. Vi har haft nogle udfordringer med simpelthen kapaciteten, og et af emnerne, der havde vi for eksempel, hvis vi skulle lave 100 styk, som vi skulle bruge, der var det taget 1680 timer ved os, mens Teknologisk Institut kunne lave det på 10 dage.